man kan. Sidste gang, så var det jo det der FIFA 16. Kom nu. Ivanovic. Ja. Gerne have en special. Men det får jeg ikke. Prøv at se. Det er bare Diago. Eller hvad man siger. No look track. Non-rare. No look track. No. Non-rare. Jeg tror cirka, den er færdig nu. Non-rare. Ja. Jeg tænker mig selv alle sammen. Boom. Non-rarene. Boom. Raresne. Nej, Goland tager vi til sidst. Eller vi sætter dem begge to på én gang. Hej. Blå pakke. Så nu har vi en blå pakke. Vi kører derud af. Ibra! Nej. Så I det. Ibra! Kom. Vent. What? Du må ikke video. Nej, tak. Hej, Malte. Jakob. Bravo! Nå, det var simpelthen alt for den her video. Husk at smide et godt like og abonnere på min kanal. Jeg har ikke andet at sige end